Bueno, mi nombre es Marvin, tengo 15 años, soy hijo de un minero, también trabajo en la mina hace Jeg hedder Marvin, jeg er 15 år gammel. Jeg er søn af en minearbejder og har selv arbejdet i minen i 4 år. Bjerget er det, som holder hele byen Potosí kørende. Det er det eneste arbejde, der rigtig er at få. Der arbejder 8.000 børn og voksne i bjerget som minearbejder. Samtidig med mit arbejde i minen, er jeg ved at uddanne mig til professionel turistguide. Det har længe været min store drøm, at arbejde er ikke nær så hårdt og farligt som minearbejde. Jeg vil godt være sælger. Jeg vil godt være mekaniker. Jeg vil gerne være skuespiller. Jeg vil gerne være rejsekonsulent. Hvorfor vil du gerne være turistguide? Bliver det nogensinde til noget, eller er det bare en drøm? Ja, jeg er sikker på, at jeg bliver guide. Hvad skulle du være guide for? Jeg vil vise minen, saltørken, Salayuni og de varme kilder til turisterne. Hvordan er det at leve i Bolivia? Hvad for nogle forhold er der dernede? Blæser det meget? Regner det altid? Eller er der bare solskin? Her i Potosí og i hovedstaden La Paz er det koldt. Ja, faktisk er det koldt i det meste af landet, men vi er også højt oppe i bjergene. Det eneste sted, der er varmt, er i lavlandet ved Santa Cruz og Benia ved junglen. I en dansk familie er det meget normalt, at man i sommerferien og vinterferien tager ud og rejser og oplever verden. Har I ferier, og tager I ud og rejser? Hey, vi har da La Paz. Jeg har selv været i La Paz, da jeg var 10 år gammel, for at besøge min mor, der lå på hospitalet. Jeg kunne godt tænke mig at rejse meget. For eksempel til Argentina, Canada, Paris og Danmark. Ja, hele Europa. Hvad laver du den lille fritid, du har? Jeg går i skole om formiddagen, og bagefter arbejder enten i minen eller guide for turister, der gerne vil se minen. Om aftenen går jeg på internetcafé og spiller computerspil, eller chatter med mine venner på Facebook. I weekenden er jeg nogle gange på tur i området med min far, og om søndagen er jeg på markedet. Nu er du både arbejder og går i skole rigtig meget. Har du så tid til at være ung egentlig? Når jeg er sammen med mine veninder og venner, så laver vi en masse sjove ting. Vi kan finde på at holde fester og hygge aftener og bare være sammen og snakke. Hvordan er I sammen? Og hvad laver I, når I er sammen med venner? Jeg spiller rigtig meget fodbold med mine venner, og vi går også til fester, hvor vi danser og synger. Jeg har 2 gange været med mine venner i Sucre. Har du nogen søskende, og hvis du har, hvad hedder de så, og hvad laver de? Jeg har 4 brødre og 5 søstre, så vi er i alt 10 børn. Hvad får du at spise i løbet af en dag? Hvilken slags mad spiser I? Min yndlingsret er pizza. Jeg spiser meget forskelligt. Til morgenmad spiser jeg suppe, og hvis vi har råd til det, spiser jeg enten svinekød eller kylling om eftermiddagen. Hvad for nogle dage går du i skole? Hvordan er det at gå i en boliviansk skole? Kan du godt lide at gå i skole? Ja da, jeg kan da godt lide at gå i skole. Jeg går i skole hver dag fra mandag til fredag. Mit yndlingsfag det er billedkunst. Hvad er dit? Jeg kan bedst lide fagene engelsk, fransk, idræt og samfundsfag. Men jeg synes ikke, jeg er specielt god til nogle af fagene. Jeg har læst noget om, at du går i skole. Får du noget ud af at gå i skole nu, hvor du arbejder nede i minerne? Når du er i skole, falder du så i søvn? Kan du holde dig vågen? Sidste år, da jeg arbejdede i minen om dagen og gik i skolen om aftenen, var det tit sådan, at jeg satte mig bagerst i klassen og var så træt, at jeg hurtigt faldt i søvn, og læreren opdagede det ikke. Vi har mange bøger og undervisningsmaterialer som computer og andre ting. Hvilke forskellige ting har I? Vi har hverken computer på skolen eller derhjemme. Hvis jeg skal bruge computeren, går jeg på internetcafé. Men jeg bruger ikke computeren til at lave lektier med. Det er kun til at spille og chatte med mine venner på Facebook. I skolen har vi bøger, skriveblokke og kuglepind. Ellers ikke noget. Og hvad er coca? Coca er en plante. Hvad smager coca-bladet af? La coca sabe agria.
Coca smager lidt bittert, og man bliver følelsesløst på tungen, så man ikke føler sult. Er coca en slags stoffer for dig? Hvordan virker det? Bliver man afhængig af det der coca? Jeg kan ikke undvære coca, når jeg arbejder i minen. Ikke fordi jeg er afhængig af det, men simpelthen fordi det er nødvendigt for at kunne arbejde i minen. Det er godt mod træthed og sult, og det ligger et slags filter i munden mod støvet i minen, og så virker coca som et slags ur. For når man har haft klumpen med coca-bladet i munden i cirka 4 timer, bliver det bittert, og så ved man, hvor længe man har været inde i minen. Jeg tygger ikke coca, når jeg er i skole eller arbejder som guide, kun når jeg arbejder i minen. Vi er ikke særlig troende her i Danmark eller i min klasse. Er du troende, og følger du tæt på din Gud? Mange minearbejdere er politister, altså tror på, at der er mange forskellige guder, så for eksempel mod jord, Gud sol og Gud måne, altså alt hvad der giver liv. Her i Danmark, der har vi kærester. Man kan nå at have mange, før man finder en rigtig. Når man så finder en rigtig, så kan man blive forlovet, man kan blive gift. Hvordan er det i Bolivia? Velkommen til det her. Det er meget almindeligt, at drenge har haft flere kærester, inden de bliver gift. Men pigen, de skal giftes med, skal selvfølgelig være jomfru. Jeg har ikke en kæreste nu, men jeg er jo også kun 15 år. Men når jeg bliver 20, har jeg helt sikkert en kæreste. Jeg arbejder cirka 3 gange om ugen, 5 timer ad gangen, og jeg får 60 kroner i timen. Jeg arbejder 4 timer om ugen og tjener 100 kroner. Dem sparer op til ting til mig selv. Hvad sparer du dine penge op til? De penge, jeg tjener på mit arbejde i minen eller som turistguide, er mest til mig selv. Men det er også for, at min far ikke bliver nødt til at betale mit tøj, skolemaden og min uddannelse til guide.